og velkommen til Rivals. I dag vil jeg vise jer med Easter eggs og nogle gratis koder. Altså, jeg starter med den her. Den har jeg klamet. Okay, så vi gør også lige... Sorry, jeg vil musik. Sorry. Ja. Okay, lige meget. Okay, så vi starter med den her på more boats, og så typer I yeah, they redeem already used. Okay, den næste det er som I kunne se sådan der free already used, og så har vi Roblox underscore, det var ikke underscore, nej det var det heller ikke, what the hell, nej ikke, så underscore skal jeg også lige finde, hvor mit keyboard driller mig lidt større. Hvor er underscore? Der. Underscore RTC. Already used. Men der får man 5 keys. Og så er der en, der også hedder... Så er der en, der hedder bonus. Already used. Og der er en, der hedder build. Den her. Så ikke det der. Men den får man får intet af. Så det er lidt lige meget. Nå. Så er der også noget herover. Sensei. Hvor til Sensei Warrior. Han siger, what's up? How can I help? This is going to see, wait, are you actually Sensei? Yes, sir, I'm the CEO of Sensei Global. What even is? Og så skal du trykke på den her. Alle 4 gange. Og så skal du spørge, can I have a free rap? Og så siger han, bruh, no. Og så hvis du siger, okay, not even if you ask me 30 more times. Please, no. Og hvis man bliver ved med at gøre det, så hvis man gør det her igen. Hvis man gør det igen, bruh, no. Og så er den droppet ned til 29, så hvis that's oddly specific. No. Det var nogle codes i den nye sommeropdatering 2026. Vi ses.